Hej og velkommen til Go-Mart Gaming her sammen med Astrid. Og jeg kan sige så meget, at vi har altså været ude at shoppe lidt her. Som I kan se her, så har vi en boks fra Matraus. Og hvad er det, vi har fået ned i den boks, Astrid? Vi har fået sådan en her til at beskytte Pokémon. Ja, så det er toploaders med sådan ekstra beskyttelse til de rigtig gode Pokémon-kort, som jeg håber, vi kommer til at trække. Og så har vi sådan en her. Så har vi den her Pokémon Scarlet and Violet Paradox Rift. Der er en booster pack inde i der, og jeg håber, at vi får noget rigtig vildt i den pakke der. Så har vi fået sådan en her. Der står 1000 tak fra Matraus. Og der er 2 boosterpakker nede i der, og den ene er den der Chaos Rising, og jeg tror den anden det er, jeg kan faktisk ikke huske det, men den får I at se lige om lidt. Så har vi købt nogle små af de her penny sleeves. Det står på den anden side af Astrid, hvis du vender noget. Der. Det er egentlig bløde, bare lige til at putte et kort ned i der. Og I kan faktisk lige se her, hvis jeg lige tipper den her op en gang her. Det var altså sidste gang, vi trak. Det er altså en af top 10 fra den pakke, boosterpakke der, at vi har fået der. Den er vi altså rigtig glade for. Har vi mere nu? Ja, så har vi den sidste her, og det er fordi, at Pokémon-kort er lidt nyt for os her i hvert fald for mig. Så den dyreste kort, vi har, det er rent faktisk den her Mega Clayful EX. Den koster cirka 350 kroner sådan lige på kartmarkedet lige nu. Og den vil jeg så gerne have i sådan en cardcase, muligvis for at få den graded. Så, Astrid, kan du åbne den der? Så åbner vi den her. Ja. Der står 1000 tak. Og der er altså 2 boosterpakker nede i der. Se, Perfect Order, og det var altså den, jeg er rimelig sikker på, at det var den, vi havde sidst, hvor vi fik den her, hvor vi fik det her kort her sidst. Så det kan være, at vi får det igen her. Skal jeg åbne den, Astrid? Og så kan åbner den. Ja, og så giver jeg dig dem, og så trækker du dem sådan en efter en. Så vi skal passe på, at vi hverken bøjer eller ridser, fordi prøv nu at tænke, hvis der lige var et millionkort ned i her. Så er det noget med, at der er en af dem med sådan en stregkode. Sådan der. Sådan der. Så holder du det hen foran. Og så kan du bare lægge den ned ved siden af her, eller sådan noget. Hvad hedder den der? Spinarak. Legenda. Hippopatos. Barracuda. Reticatals. Rosas Encouragements. Prøv at se, det er Steel. Og det tror jeg rent faktisk er en af den, som Spillejern godt kan lide. Jeg mener, han har samlet på dem der. Synes jeg har hørt. Og så er det bare Energy og... Ej, der kommer ikke noget godt. Jamen, jeg har jo egentlig ikke så meget forstand på det, så hvor gode de er, det tjekker vi bagefter, ikke? Så skal vi prøve den anden? Det var altså den her Perfect Order. Og nu skal vi til den her. Chaos Rising. Og inden vi lige starter med den, så fik vi den her med. Det er faktisk meget sjovt, fordi at det andet, vi fik her, det var... Nu har jeg sat den på min oplader her. Det var den her, vi fik sidst, så nu har vi altså fået den her fra Matraus. Så det skal med dødningehoved på. Det klister vi lige på, Astrid. Okay. Nu åbner vi lige den her. Så hvis man får nye klistermærker med fra Matraus af hver gang, så skal jeg altså have en større oplader på det, eller så skal jeg finde et andet sted og lige sætte den på her. Hvad gør det? Skal det være her? Ja. Så klister vi den ovenpå her. Sådan der. Så ser det bare virkelig godt ud. Prøv at se. Godt. Nu skal vi i gang med den her. Chaos Rising, og det er altså en Mega Evolution, og der er altså mulighed for at få nogle vilde nogen, det er jeg så sikker på. Og bare lige til at sige det, dem her bruger vi til de Pokémon, vi får. Ja, hvis du bladrer i dem her, Astrid, så kan jeg åbne den der, fordi hvad nu, hvis vi får et rigtig godt kort? Du sagde ikke bare åbne den her. Jo, det var faktisk rigtigt nok.
Så kan Astrid vise, hvad vi får nu. Lige til at starte med har vi den her. Nogle bøger. Transformation. Trubbish. Den er også flot. Den er guld, den her. Men jeg tror ikke... Nej. Jeg tror altså, jeg tænker, at vi skal have slivet dem, som i hvert fald har noget... Fordi det er jo samler. Den her, det er jo en samlerting. Så den får lige den et slive her. Nu må også samle det. Sådan her. Så den får lige sådan et slive her. Det er jo herovre. Astrid har fundet den her Mareep. Og den der far. Den er altså også flot. Prøv at se en gang, hvor den bare skinner med det her guld her. Mareep. Og vi har fået 2 af de samme. Og den er fra... Har vi det? Ja. I den samme pakke, eller hvad? Mm. Der er faktisk lidt forskel på dem hernede i skriften hernede. Mm. Så det kan faktisk godt være ret godt, at den ene er en rare. Jeg ved det ikke, men prøv at tænke, hvis det var. At den ene her, det var sådan en, som er virkelig ultra rare. En Trubbish. Den er faktisk lidt sjov i det, Astrid. Mm. Sådan en sjov monster kommer ud. Det ligner, den skriger. Det ligner, den kommer ud af en bank eller et eller andet baby. Og skriger. Og skriger, Okay, den gemmer vi også. Og så er der den her. Ja, den glæder jeg mig også til at åbne, Astrid. Det kan jeg lige. Jeg sliber lige den her. Mm. Det er sjovt, fordi man kommer sådan lidt til at slive alle sammen, fordi man ikke aner, hvad der er noget værd. Men den her ser faktisk lidt sej ud, egentlig. Det gør den faktisk. Med det der ild og sådan noget rundt om. Jeg synes også, at vi helt sikkert skal tjekke dem alle sammen igennem til sidst. Om der er nogen helt vildt rare. Og det var altså den her, vi kiggede igennem. Ja. Og vi tror, at vi fik noget godt. Det er muligt. Det er i hvert fald de her 4 her, at vi har gemt. Og den der var i den her pakke. Prøv at se den her energy her. Jeg ved ikke. De her, de virker også sådan lidt anderledes. De her energy. Prøv at se, der er også foil rundt om den. Også den her energy. Det er ligesom foilet rundt om. Og det ser faktisk meget sejt ud. Det gør det. Okay, Astrid, nu bliver det spændende med den her. Og vi har den her sådan for Matraus. Og der kan man se klistermærkerne der. Så vi mangler et klistermærke. Ja, det er den der. Kan vi vide, hvordan vi får den? Og så står der 1000 tak. Ja. Skal jeg åbne papkassen op der, så kan du slide? Jeg prøve. Jamen, du. Vi har også den store her. Sådan her ser den ud. Skal jeg åbne den her op? Jeg har set, hvordan de andre ligesom gør det, for ikke at bukke. Fordi hvis nu man har et virkelig rare kort, så skal det jo grades. Og der er selv den mindste ris eller buk, så har man altså mistet alt, hvad der er noget værd på den. Nå, Astrid, lad os se, hvad der kommer her. Det første, den hedder Oricorio. Og den er meget, der er meget god på. Ja, undskylder lige på forhånd, jeg er altså ikke særlig god til at udtale det der Pokémon-kort. Men det bliver man sikkert bedre til. Pansera. Den er faktisk meget sød på at se. Ja, den er cute. Nå, det ligner nogle ked af det. Nikit. Silasar. Den kører. Troutskrew. Ligner det ikke de der vandmænd der? Jo, på en eller anden måde. Ej, den er... Slitches Wing. Den er...
Se, nu kommer der en Ambipom. Jeg ved ikke, om det er godt. Og en Thinkating. Og en Thivul. Jeg tror, vi i hvert fald sliver. Den her. Ja. Og så sliver vi, den her i hvert fald. Den her. Altså det har den her. De har ligesom sådan nogle ikoner heroppe i siden her, hvis I lige prøver at kigge. Deroppe i siden. Det synes jeg er lidt anderledes end alle de andre. Og den her har ikke. Og den har ikke. Så kan vide, om det er noget specielt. Ham her, han har også. Og den der har også. Den her har. Wing. Ancients. Altså den her, den har faktisk også noget, hvor der står, hvis I kigger på den her, oppe i hjørnet, der står der Ancient. Og så har den faktisk det hedder ikke full art, men den har faktisk rimelig meget artwork, der går ud her også. Der er, hvis man kan se der, HP. Ja. Det her der er HP. Den har sådan en lille mærke deroppe også. Det kunne godt lide en bamse, man kunne få. Jeg synes, den her er også meget sjov. Ja. Fordi at han står sådan lidt ligesom... hvad skal jeg? Boundless power. Ja. Og så var der den her lille søde en. Det kunne godt lide sådan en lille abe. Jeg har altså hørt den der Pansera før. Jeg har altså hørt navnet. Og jeg ved ikke, om det er godt eller dårligt, eller unikt, eller... Men vi har i hvert fald rimelig mange sleeves, så vi kan lige så godt sleeve det, vi tror, der er noget. Ja, jeg tror i hvert fald, der er noget her. Man kan lige dreje den sådan her, så kan man putte den ned i. Hvis I vil vide, hvordan man gør, så gør man sådan her. Og så kan man nå at putte det ned i. Hvis der er nogen, der ser den video her, som ved et eller andet helt vildt om nogle af de kort, vi har trukket, så... må man godt skrive det ned i kommentaren. Bare skrive løs, fordi vi er altså ikke helt eksperter, men vi synes, det er meget spændende. Jeg tror også den her. Vi har... den her. Skal vi også have en sleeve på den? Der. Egentlig så kunne vi lige så godt bare... Nu vi har jo 100 sleeves, så vi kan lige så godt bare sleeve alle sammen her. Ja. Og det samme med vores... Vi har mere end 100 sleeve. Ja. Vi har også Gengar, og det er jo en af dem, jeg har hørt meget om, der faktisk godt kan blive... altså, den er jo ikke sådan... Altså, den er jo ikke sådan vild... Altså... Og den her har vi også. Men den skal i hvert fald have et sleeve. Og okay. Den der skal også, fordi det er jo i hvert fald et EX-kort. Og den er meget, meget flot. Og jeg har ikke så meget forstand på det, men i hvert fald står der, det er et EX-kort, og så er det full art, fordi det er helt ud til kanten, artworket her. Ja. Og bagved, der ved jeg sgu ikke rigtig lige. Hvis ser meget I kan se, heroppe, der står der også EX et sted der. Ja, det er nemlig også en EX, men det er ikke en full art. Men den, jeg har været inde og kigge, og det er en af top 10, at man kan få i den pakke, der hedder Perfect Order. Top 10. Og den har så sådan den her værdi på 350 kroner. Om det kan blive bedre, hvis nu man får den graded til en PSA 10, det ved jeg ikke. Dem skal vi jo altså have. Hvis du bare får dem over til dig, den her. Skal vi så ikke bare sleeve det, vi kan? Jo, vi sleeve det, vi kan. Og så den her. Men den her ser også så sej ud, den her. Den her case her, det er jo i hvert fald sådan en, det har I set før. Prøv lige at se en gang. Magnetic, den er magnetisk. Så hvis vi putter... Så kan man åbne den op her. Og den beskytter jo så rigtig meget det kort, der er nede i her. Så kommer jeg så lidt. Og der skal vi have den her nede i her. Så der skal jeg lige åbne min fine billedramme her. Jeg havde ikke noget, der kunne beskytte den før, så jeg har bare brugt sådan en IKEA billedramme her. Og jeg har lige lukket den her. Det kan måske også være, at det er lidt overdrevet at behandle det her lille billede til eller den her lille Pokémon-kort til 350 kroner, som var det et Pokémon-kort til 1 million. Det kan godt være, det er sådan lidt overdrevet. Men hvad nu hvis, at der er en samler derude, der siger, det der kort der, ikke også? Det bliver meget værd, fordi Perfect Order er jo en af de nye, der er kommet.
på markedet. Og jeg tror, at vi kommer til at købe lidt flere af dem her. Sådan Pokémons. Det tror jeg også, vi gør, Astrid. Det kan jeg mærke. Så? Nu har vi... Så har vi lige gjort det her. Og som jeg sagde, var der EX heroppe. Den ser cute ud. Og nu har vi lukket de her to. Det er altså meget rart at have de her cases her, hårde cases her. Og det kan også godt være, at vi skal skifte over i de her toploaders, fordi de er lidt hårdere også, men der er kun 30. Så det kan godt være, at der er nogen, hvor vi lige undersøger her bagefter, hvad for nogle kort er virkelig meget værd, og så kommer det altså over i en toploader, ikke? Ja. Men skal vi åbne dem? Nej, det er bare sådan nogen her, så det venter vi med, til vi har tjekket prisen. Jeg mangler stadig noget. Det ligger lige her. Vil du have de andre herovre også? Ja. Alle sammen skal vi bare tage alle? Jo, skal vi ikke gøre det? Jo, prøv at se den det er her. nemmere. Det kan jo godt være, at man samler på de her cute ting her. Der er der nogen, der tænker på, og der er sådan en edderkop. Ja. Og så er der sådan en... Det ligner, at den har en smiley heroppe. Ja, en smiley på ryggen. Ja. Og det er et meget flot natur. Ja, det er det faktisk. Der er faktisk en god artwork på den. Altså et kunstnerisk billede. Det er meget pænt. Nå, jamen... Mens vi lige sådan sliver alle sammen her, så vil jeg sige tak, fordi I så med her. Og hvis I kan lide sådan nogle videoer her med Pokémon-åbninger der, så tror jeg altså, at vi køber nogle flere fra Matraus af. Og prøver at åbne dem på et eller andet tidspunkt. Så tak, fordi I så med. Vi ses næste gang.